Okay, jeg vil gerne bevise sinusrelationer i henholdsvis en vilkårlig spidsvinkeltrekant, en vilkårlig stumvinkeltrekant og en vilkårlig retvinkeltrekant. Yes. Jeg vil gerne vise, at der gælder i alle tre trekanter, at lignestykke A over sinus til vinkel A er lige med lignestykke B over sinus til vinklen B er lige med lignestykke C over sinus til vinklen C. Okay. Og vi starter med den vilkårlige spidsvinkeltrekant, hvor vi har vinklerne A, B, C og de tilhørende sider. Okay, det ideen så går ud på, det er, at vi laver vores højde H, og i det her tilfælde laver vi det fra B. Vi kan også lave det fra A ned på A, vinklen A ned på lignestykke A, og vi kan også lave det fra C ned på lignestykke C. Men nu gør vi fra B. Og den står selvfølgelig ret på lignestykket B. Det så går ud på, det er, at vi vil finde højden H på to forskellige måder, henholdsvis i den ene trekant og i den anden trekant her, i det vi har fået to nye trekanter. Og den første trekant A, B, H kalder vi den, det er jo en retvinkeltrekant. Så gælder der MK-reglen. Det vil sige, at en modstående kateter er lige med hypotenusen gange sinus til den modstående vinkel. Og det gør der også over i den anden trekant, da højden H jo står vinkelret nede på lignestykke B. Yes. Så det her, det gælder der for begge af de to små trekanter. I den første trekant, der er det jo H, vi gerne vil finde. Og hypotenusen, det er jo C, gange med den modstående vinkel, og det er jo så sinus til A. Og ligeledes vil vi gerne finde over i den anden trekant, der er det jo også H, som er lige med, i den her trekant, der er det hypotenusen A, gange sinus til den modstående vinkel C. Yes. Nu har vi altså to højre sider, som er lige med den samme venstre side, så derfor kan vi sætte de to højre sider lige hinanden. Så lignestykke C er lige med sinus til A, det er lige med lignestykke A gange sinus til C. Yes. Og det vi så finder på, for at få det til at ligne en del af sinusrelationer, det er, at vi dividerer med sinus til C gange sinus til A på begge sider. Okay, og så ser vi hurtigt, at sinus til A det går ud på venstre siden, og sinus til C det går ud på højre siden. Så vi har tilbage, at der står lignestykke C lige med sinus til, lignestykke C over sinus til vinklen C er lige med lignestykket A over sinus til vinklen A. Og derfor har vi altså bevist en del af sinusrelationerne i en vilkårlig spidsvinkeltrekant. Og som sagt, så kunne vi have lavet en højde her, hvor vi så ville have kunne bevise den her del, altså den her del af sinusrelationerne. Ja. Okay, så går vi videre til den stumvinkeltrekant. Og det er nogenlunde det samme princip, altså vi har vores vilkårlige stumvinkeltrekant med vinklerne A, B, C og deres tilhørende sider. Okay, og vi vil gerne finde højden H. Nu står vinkelret på den udvidede side af AC. Yes. Og den står selvfølgelig ret på her. Okay, og vi har vores første trekant, vores A, B, H kalder vi den. Og der gælder også
MK-reglen, hvor vi så kan sige H, det er lige med hypotenuse C, som er vores hypotenuse, gange modstående vinkel sinus til A. Og så har vi så en lille trekant her, hvor vi har hvor vi gerne vil finde H, som så er lige med hypotenusen A gange med den modstående vinkel. Men den modstående vinkel, den kender vi ikke. Vi kender kun vinklen herover C. Men det er sådan, at der gælder i enhedscirklen, hvis vi har sinus ud af anden aksen og cosinus ud af x-aksen, at hvis vi har en vinkel V og finder dens sinusværdi, så kan vi spejle den her vinkel herover, så vi altså har en vinkel, der hedder 180 grader minus V, og den kan vi så aflæse som præcis det samme. Så det vil altså sige, at sinus til V er lige med sinus til 180. 180 minus V. Og da det er en da den her side den jo er i forlængelse af AC, så vil det altså sige, at der gælder, at sinus til 180 grader minus C, det er lige med A gange sinus til C. På den måde så har vi altså to udtryk, som minder utrolig meget om det herovre, og så gør vi faktisk præcis det samme. Ja, og på den måde så er sinusrelationerne i en stumvinkel trekant bevist. Så mangler vi så sinusrelationerne i en vilkårlig retvinkel trekant, hvor vi har A, B, C, og deres tilhørende side. Okay. Da det er H, vi gerne vil finde på to forskellige måder, vi gør præcis ligesom herovre, at vi gerne vil finde siden H her på forskellige måder, så kan vi jo klart se, at H, det er faktisk lige med A. Og i det her tilfælde, så kan vi så sige, at A er lige med A gange 1, som er lige med A gange sinus til 90. Yes, der er sinus til 90 grader. Kan vi se herovre, hvis vi laver en streg her. Det er lige med 1. Det er en enhedscirkel, vi har. Og her er punkt 1 heroppe. Yes. Det var den ene måde, vi fandt H på. Så kan vi bruge MK-reglen igen. Og vi siger, at det er H, vi gerne vil finde. Og så bruger vi så H er lige med hypotenusen C gange den modstående vinkel gange sinus til A. Ja, og jeg glemte så at sige, at da den her jo er 90 grader, det her det er den vinkel, vi har her, så det her jo egentlig C. Og på den måde så har vi altså igen det samme udtryk som herovre, og så kan vi gøre præcis det samme. Yes, og så er sinusrelationerne for alle tre trekanter bevist. Nu går vi videre til kosinusrelationen for en trekant. Og kosinusrelationen, det kan se når vi ser herude. A2 er lige Bn plus Cn minus 2bc gange kosinus til store A. Ja. Og så vil vi løse det for en tilfældig vilkårlig trekant. Og nu her vil vi så nedfælde en streg her, som vi kalder højden H. Og den laver så sådan en punkt her, som det giver den her linje B.
eller ABC, hvor vi kalder den ene side her for x, og den anden side kalder vi b minus x, da hele det her stykke kaldes for b. Ja. Nu kan man ved hjælp af Pythagoras finde hypotenosen for begge trekanter. Først er så at c i anden er lige med x i anden gange h i anden. Der er måske plus h i anden. Ja. Og ligeledes på den anden side, så er a i anden lige med i det tilfælde, så det er b minus x i anden plus h i anden. Ja. Og nu kan vi bestemme x ved, at vi kender, vi ved, at for at finde hypnosen, vi ved, at cosinus, det store A, også kan skrives ved en husligningskatet x over hypotenosen c. Og derved så kan vi omskrive det til, for at x er lig med c gange med cosinus til store A. Ja. Og nu så kan vi så trække de to linjer herovre fra hinanden. Så 2 minus 1. Det gør vi med. Den er i gang nu. Ja, okay. Vi fortsætter, hvor vi slap. På grund af tekniske problemer. Vi nåede til at... der var en anden der. Ja, og det skal så plusses med h i anden minus anden side x i anden plus h. Ja. Og så får vi at a i anden minus c i anden lige nu, hvis vi så nu. Jeg vil gerne fortælle lidt om additionsformler. Og princippet det går ud på, at du beregner en vinkel med en sum af de to vinkler hos sinus. Og det kan vi så bevise ud fra et vekselbevis, hvor vi har en enhedscirkel. Og i enhedscirklen der har vi så to enhedsvektorer, som vi kalder koordinat v og u. Og de har så koordinaterne. For vektor v får den så en vinkelmål på x-aksen, som vi siger er beta stor. Og for vektor u så får den så en vinkelmål på x-aksen, som vi siger er alfa stor. Derved er koordinaterne for de forskellige vektorer. For v er det cos til beta og sinus til beta. Og for vektor u, så er det så cos til alfa og sinus til alfa. Vi vil så gerne beregne den mellemliggende vinkel, og det gør vi med formlen, som vi kender fra vekselberegning. Cos den mellemliggende vinkel, som så er u minus v, hvor det er så lige med skalarproduktet af u vægt store løb u prikket med v og deres længder. Men da det er en enhedsvektor, vi regner med, så er det 1 gange 1. Så det svarer bare til, at vi tager skalarproduktet mellem u og vektor v. Så indsætter vi koordinaterne, og vi får så et cos til u minus v er lige med cos til alfa gange cos til beta plus sinus til alfa gange sinus til beta. Og her bliver en additionsformel bevist, og ud fra den